Hey dudes, det kom Kim her. Jeg sidder lige og spiller på nogle af de spil, som I har foreslået. Og køl ned, smæk benene op, slap af og tag en chiller. Og hvis du er en noob, så gør det ikke noget. Jeg spiller Ark Mod Survival, Roblox og CSGO, og drøner også rundt i Red Simulator. Jeg er tit en noob, og jeg failer som et fjol. Og er det ikke noget for jer, så see you later. Spiller det jeg kan lide, både koop og krig. Bliver det svært, så vil jeg sige easy peasy lemon squeezy. Jeg tager det cool, fordi jeg gider ikke på hysteri. Om det er PC eller Wii, easy peasy lemon squeezy. Men er vi hjælp, fordi der er ikke nogen af os, der går op i biologi. Hvis nogen forældre giver deres unger is, strænder vi på vores børn med ulvetis. Drønner rundt og finder mad for at beskytte dem. Når det er væk, så er de ikke ved deres byt. Men kommer der en bjørn forbi, så får den en på snuden. Når den er jævd væk, så hylder vi, så det går helt ind under huden. Lemon squeezy.